Hej og velkommen til, det er Nufi her, og i dag så spiller vi noget Minecraft, og det bliver rigtig hyggeligt, at vi spiller blablabla. Mit navn er Kovetøs. Hvad så det altså? Det er Kovetøs og Nufi her, og vi er tilbage med noget mere Minecraft, og i dag spiller vi Minecraft, og det er Minecraft. Oh, jeg kan ikke huske, hvordan man gør det her. Hvordan kan du ikke huske det? Hvad skal jeg gøre? Gå ud fra din... Nej, man skulle gå ud fra sin egen. Åh, oh, det er lort. Så jeg får verdens mindste her. Ja. Jeg er done. Jeg føler faktisk, jeg har okay med plads, men problemet er, at jeg ved ikke, hvor meget tid jeg har til at udfylde min altså, plads. Altså, Pink har vundet. Det tror jeg ikke. God, men Pink har halvdelen af mappet. Nå, så har han vundet. Og jeg har sådan en lille ø ind i midten. Ja, okay, jeg får ikke mere end 104. Prøv at kigge Pink. Ja, okay, hvordan? Hvorfor er Tosse og Gy og Gokke og whatever? Prøv at kigge på min! Okay, lille er lort, men prøv at kigge, jeg satte en her, ikke, så løb jeg bare herud, og jeg glemte, at man skulle gøre det ud for sin egen, så jeg tænkte bare sådan, jeg pletter bare lidt over det hele. Det er fandme dumt, mand, du skal ikke plette tis. Du skal ikke afmærke dit territorium. Jeg havde glemt fuldstændig, hvordan man spillede det her. Prøv at se rød, altså, jeg er jo smuk. Hvad blev du, det to? Ja. Blå lader også bare... det her, det plejer jeg at være god til, men jeg kan ikke finde noget buekling. Det plejer jeg ikke at være god til. Alt, hvad der hedder bue og pile, det er okay. Okay, det er det... Hvor mange point er det, man spillede til? Det er sådan et eller andet 800.000, ikke? Du er 800.000 år gammel. Det vil nogen mene, men det vil jeg ikke. Jeg har 45 point nu. Jeg har ikke 45 point. Jeg lyver. Jeg er fuld af fis, skak og løjer. Så nogen vil faktisk mene, at jeg lyver. Hvordan var det der ikke mit kill? Sådan! Nej! Ingen kan ramme den. Det skal lidt John, mand. Ej, jeg skal lade være med at sigte. Fuck, det var... Blev jeg toer? Jeg blev ikke noget. Hvordan bliver jeg toer? Jeg fatter ingenting. Jeg kan ikke finde ud af det her med, åbenbart. Hvordan kan jeg finde ud af et buespil lige pludselig? Jeg synes ikke, jeg fik nogen point, men det gjorde jeg så åbenbart alligevel. Åh, det er vi skal det ikke skyde hinanden. Du skal ikke skyde mig. Nej, jeg skyder en over hullet. Det skal man ikke. Jo. Fanden er med dumt, mand. Hold. Øj. Wow. Nu bliver det nærgående, det kan vi ikke lide. Hallo. Får man point for at skubbe nogen ud? Det kan jeg ikke huske. Det tror jeg ikke. Jeg tror kun, du får point for at overleve. Vi kæmper for at overleve. Så vi kan få det bedre. Jeg føler virkelig, at de her snibbold bare går lige igennem ham her, Hansen. Ja, og jeg synes heller ikke, de rammer der, hvor man sigter. Nej, men det er bare spam. Altså, det er vidderligt bare spam. Hvis der er noget, jeg skal bare have et point. Så er det spam. Åh, jeg faldt ned! Det er dumt, Kova. Det skal du ikke. Det kunne ikke ske, men det skete. Det er mig, jeg stivgerer det her. Nej! To er okay. Jeg ligger stadig nummer 1. Hvorfor er du kat over det hele? Og det er det med det. Åh nej, det her det er så dårligt til. Jeg er seriøst den bedste. Ja, du er. Fordi du er sådan syv kommelser, du har. Jeg kan aldrig huske, hvad det er, man skal. Du skal mine materiale. Ej, okay, jeg starter bare den på den gale side af universet. Og husk, du kan ikke mine ekstra ressourcer, fordi du bliver nulstillet hver gang. Og vent, hvor skal jeg så hen og gøre det? Crafting table? Nej, det skal først i ovnen også. Ja. What the fuck, hvor skal jeg så lægge det hen? Aflever det til vildegarn. What the fuck? Ja, jamen, nummer 1? Det. Eller var det bare fordi, jeg klarede den? Hallo? Poppy. Stress, mand. Stress. Har du klaret den allerede, Diamond? Ja, nu er jeg på den næste. What the fuck? Og så en bue. Åh, du er hurtig. Jamen, jeg har også øvet mig i rigtig mange år. Og hvis far er noget, der imponerer dig, så... Så ved jeg ikke. Sådan der bue. Jeg synes altså også lige, at den er lidt langsom til at tage imod mine gaver. Ja, den er. Gaver. Husk, der er også en øvre etage, hvis du mangler ressourcer, men det er dumt at gå derop. Fordi ja, jeg har aldrig nogensinde skulle gå derop, tror jeg. Du har nogle gange været derop. Nej. Jeg troede, tiden var gået, men det var den ikke. Jeg kom til at tage det på. Hvorfor kan jeg ikke? Jeg tog fucking chestplaten på, og jeg kunne ikke aflevere den. Det er dumt. Det er jeg pisse dårligt til. Ej, men hvad er meningen? Man kan sgu da ikke...
Man kan jo ikke bare... Kovac, det her det kræver meget koncentration for mig. Jeg har sgu skiftet 3 gange indtil videre. Ja, det har jeg også skulle i dag, min blæ. Det er jeg ked af at høre. Det er jeg ked af at høre. Men du kæmpede bravt for fædrelandet, så den ros skal du have. Ej, hvor skifter jeg meget, mand. Jeg panikker. Panik Olsen. Og det er ikke engang bane. Godt, jeg kan facecam på lige nu. Det tror jeg, vi alle sammen er glade for. Ej, hvor trykker meget forkert. Ej. Vildt gært. Jeg ved ikke, hvordan jeg ligger, men jeg ved, jeg ligger dårligt. Jeg ligger på siden. Også mig. Jeg ligger ned og græder i første stilling. Og det er sådan, vi foretrækker det her i Copetest Gaming. Hvordan er der nogen, der er allerede færdige? Det er helt fucked. Okay, jeg blev 2. What? 3, what? Ej, jeg ved ikke. Jeg blev ikke engang. Jeg blev 4. Jeg nåede ikke til jorden. Ej, det tror jeg, du skal være glad for. Det er der ikke nogen, der... Der er virkelig ikke nogen, der har fortjent det mere end dig. Nu, du kæmpede sgu bravt. Det her, det plejer at være god til, men jeg tror ikke... Ja, undskyld. Hallo? Okay, det her, det er voldsomt højt, mand! Det er det faktisk. Dykuba! Dykuba! Fik jeg noget? Ja, jeg ved. Og så spawner jeg samme sted, og så... Er der en eller anden... GAD, der sjæler mit kill, mand! Okay, jeg sjæler ikke killer vel, men jeg har ikke lyst til at dø alligevel. Og de Husk, du kan ride på grisene. Ja, fuck gør jeg det, Kova. Du dobbeltklikker hurtigt. Der er sadel på. Oh my god, jeg ved. I am legit deading. Ja, hvad er det her for noget bræk? Jeg tror, jeg prøver at grave et hul næste gang i stedet for. Dø nu dig. Du er da helt vildt. To andre mit kød. Det var det dig, den Nej, jeg har fået et kill samlet. Er du sikker på, at det ikke er værd for sig? Hold nu kæft. Går du med dig? Du driller bare, jeg kan ikke lide det. Du driller. Ja, driller, det er faktisk så højt, jeg kan slet ikke klare det. Nej, jeg fatter ikke, altså det er så højt det her. Ja, man kommer ikke til at kunne høre dig. Hvad siger du? Præcis. Oh my god, Steve Gert, mand. Jeg tror aldrig, jeg har klaret det så dårligt i party games. Same. Eller jeg har fået 4 stjerner, ikke? Hvor mange stjerner har du? Altså, jeg har 1 stjerne, men jeg har fået 2 i det her spil. Oh, det her er også bare tilfældigt, altså. Jeg vil jeg bare helt ignorere dig. Det der, det kan jeg simpelthen ikke. Og med Kora? Ja. Du ignorerede mig ikke helt. Hold nu kæft. Åh, så vinder jeg! Tis i mit hår! Jeg var lige ved at dø. Nå, jeg troede, du skulle til at sige, at jeg var lige ved at tisse i dit hår. Jamen, altså, en gang skulle det være den anden gang. Det er altså også bare dumt, folk står bare stille. Åh, jeg skal væk herfra. Okay, nu begynder det at storme Peter. Ja, jeg hopper bare ud der. Jeg tænkte, jeg dør, hvis jeg bare bliver så ung. Jeg er død. Du blev nummer 3. 4. Hør det? Du blev nummer 4, desværre. Det kan jeg jo ikke bruge til noget. Det er simpelthen ingen cigar til dig. Jeg tror bare, jeg sætter min master volume ned til 4%, altså. Åh, det her, det er gøjl, fordi det virker ikke. Vent, hvad er det for noget? Det er det der røg, som ikke fungerer. Nå. Hvor man skal hoppe over det, men selvom man hopper over det, når man kan dobbeltjump. Men det kan du sikkert kun én gang eller sådan noget. Jeg ved ikke. Wow. Okay. Nej, jeg døde ikke der, men det gjorde jeg. Jeg døde. Jeg troede ikke, man kunne dø der. Jeg troede bare, man skulle hoppe over. Hoppede du ned derfra? Nej, jeg er ikke dum. Okay, det troede jeg, du gjorde. Ej, holy makajuf, mand. Det der, det fungerer ikke rigtig nok. Det fungerer ikke. Nej, du er ikke i live. Hvorfor ikke? Du er død. Nå. Jeg blev ikke særlig godt rangeret. Hvor mange stjerner fik du? 4. Jeg fik kun 2. Jamen, jeg var også bedre end dig. Åbenbart. Jeg ved heller ikke, hvordan jeg bar mig ad.
Jeg fik rigtig mange stjerner i starten. De to første games, så havde jeg 4, og så bagefter, så gik det bare solidt ned ad bakke. Ja, det var, altså, det var forfærdeligt. Jeg ved ikke, jeg tror aldrig nogensinde, jeg har klaret mig så dårligt i nogle af de her party games. Nej, nej, jeg klarede altid at blive 1 og 2 også. Ja, jamen altså, vi er også voldsomt bæster, så vi skal bare lige ind i det igen, og så har vi den. Altså, det her gaming, det vinder vi. Ja, og hvis nu, vi ikke nu, vinder... Nu er vi rigtig gamere. Ja, så vinder vi det næste, hvis vi ikke vinder det her. Eller sådan noget. Hvad er det her? Og det her, det er der, hvor man skal hoppe efter... Nå, efter ringen eller sådan noget, ikke? Ja, det er noget B, det kan vi ikke. Nej, det var jeg god til. Ballonger eller sådan noget. Nej, jeg fandt aldrig rigtigt, hvordan man gjorde. Nå, jeg kan heller ikke lige finde ud af at komme afsted, det må jeg indrømme. Jeg har 5 point, men jeg har ingen idé om, hvordan. Jeg ved ikke, hvordan... Åh, oh, der. Ja, hopper man selv, eller hopper den? Det ved jeg ikke helt. Jeg hopper. Ej, den hopper selv. Jamen, jeg føler også, den hopper selv, men jeg føler virkelig ikke, at jeg får noget fornuftigt ud af det, hvis jeg prøver. Okay, jeg ligger nummer 2. Hvordan har du fået 26 point? Fordi jeg er bedst bro. Hvordan ligger jeg nummer 3 med ingen point nærmest? Jeg har ingen idé om, hvad hvordan fik jeg ikke det boost? Nej, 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 jeg bliver overhældet, Machmane, mand. Altså, jeg er blæ lige nu. Jeg har ikke fået, jeg har ikke fået point i sygt lang tid. Nej, jo, jeg fik et point! Nice. Hvordan? Jeg lå ikke engang nummer 3. Hvordan? Nej, nej. Avoid the smoke at all costs, but young Yuri. Okay, men man kan ikke engang falde ud, hvis man går fra side til side. Lad mig se det gå frem, og det er bag, for det ser, der er sag i lommer sag, der du. Men kan man det? Nej, man kan ikke ryge ud, gør det. Jeg døde. Gjorde du? Nej. Jamen, det var så, altså nu døde jeg før, tror jeg. Fordi man skal hoppe i pis god tid. Jamen, jeg forstod ikke helt. Nej, se det, jeg hoppede over! Men det gjorde jeg ikke, men man skal hoppe i sindssygt god tid, jo. Kunne det ikke bare være et ræb eller et eller andet? Jamen, jeg mindes bare, at man fik lov at leve videre. Men at man så bare ikke fik pointet. Nå. Når man spiller til alle er døde, eller hvad? Det skal jo være en, der vinder. Ja, men tidligere for det var også virkelig dårligt, men... Nej, jeg døde! Jeg synes ikke, at det giver mening af det der. Jeg fik 11! Og det var ikke nok til en sejr! Så er jeg faktisk glad for, at jeg bare fik 3. Ja, det kan jeg da godt forstå. Så slap jeg for det fis. Ej, det her det er en af de nemme, hvis man bare lige tager sig lidt sammen, mand. Hun døde der. Det er jo ikke en af de nemme, fordi det tager et kvarter, altså. Fordi folk kan jo bare blive ved. Peachy Depression, klarer jeg godt. Jeg kan godt forstå det. Det er et nederen navn. Oh my god, så døde dog. Ja tak. Ja tak. Ja tak. Kan jeg sige det lige igen? Sådan. Ja tak. Hvad er uden for top 3? Er det vitterligt det samme, vi spiller igen? Jeg troede, det var et nyt. Hvad mener du? Men det er sådan, det er blandet, eller hvad? Ja. Men jeg synes bare, tidligere så var der sådan 3 forskellige A, B og C, eller 1, 2 og 3 hedder det vel. Vent, jeg ramte en af de der armor, satan. Jeg ramte 2 af dem. Shit, du har mange point, så. Jeg ramte en der. Nej! Så gik den der armor, satan, ind foran noget andet, så jeg ikke fik den? Godt. Jeg ramte 3 af dem, så jeg er på 40 point. Jeg ved ikke helt hvordan, fordi den første gav 20, den anden gav kun, eller de andre to gav kun 10. Ram og eksploder, Karin! Jeg skal lave... Vent, hvad? Du blev 1, og jeg blev 2. Fedt! Nemt! Nej, det er det, kan jeg aldrig finde ud af. Åh, jeg er fucking god til det. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal. Du skal bare igennem ringene. Jamen, hvordan flyver jeg op og ned og sådan noget? Space. Og shift. Shift for hvad? For at komme hurtigere? For at komme ned. Nå, det er kontrol hos mig. Ja, okay. Åh, det er bare... Det er dødens pølse, det her. Og jeg har misset en. Jeg har også misset en, bro. Nice, vi missede den samme. Så kan vi være dårlige begge to. Okay, hvad er det her? Jeg har misset en mere. Hvorfor er det som hunden, der bare bliver... Det er sgu køer, der bliver bit i halen. Hallo. Gaffeltruk, altså. Jeg ved ikke engang, hvordan det skal forstås, vel? Altså, så voldsomt lyder det bare. Jeg forstår heller ikke, hvad de siger, de der køer. Og jeg er endda en af dem, altså. Og du er en af dem. Men hvornår? Hvad spiller... Jeg hænger fast. Hvad spiller man til? Er den første, der kommer i mål, eller hvad? Der er målstreg. Så det er den, der først kommer... Når den første kommer i mål, så stopper det? Og så er det bare, nej, jeg tror, man løber til resten. Der er en, der allerede nået i mål. What?
Det forstår jeg slet ikke, hvordan man kan. Okay, det forstår jeg godt alligevel. Hvorfor? Der er ikke så langt, eller hvad? Nej, men der er stadig lige alligevel lidt langt, ikke også? Der er sådan 10 mennesker foran mig alligevel, så det... Jeg blev 4. Så var der ikke 10 foran mig. Ej, det er faktisk rigtigt nok. Åh, parkour! Åh, det tror jeg, jeg blev til lige nu. Jeg plejer at være sådan en jævn dreng. Jeg plejer at være god, ikke? Altså til det her, men jeg fejler altid sådan på det sidste. Og så er det sådan lidt lige meget. Faktisk ligegyldigt med at være god. Jamen det er lidt lige før. Jeg tror, du er etter. Jeg tror måske, det var en for mig. Altså jeg kunne ikke se nogen foran. Jeg blev 3'er. Der var en, der foran dig. Der var faktisk 2. Eller der var en på samme tid med mig. Nå, du blev 2'er. Jeg blev ikke 3'er, jeg blev et eller andet. Åh, oh, det er min yndlings. Soda, vand, og du ved ikke, der kan op. Okay, man skal skyde sin egen farve, ikke? Ja. Ja, du skal skyde gul, så. Ja. Jeg skyder en eller anden andens. Jeg skyder en andens. Fuck. Jeg har virkelig ikke styrket min bue. Hvis der du mangler uld at skyde, så kan du bare skyde ulden foran dig på tracket. Bare lige ned. Ja. Lifehack. Åh, der er en der flyver afsted, mand. Det er mig. Og det var det ikke. Det er dig. Yes, jeg blev 2! Ja, der kom du der flyvende der. Jeg overhalede dig lige i sidste øjeblik. Nej. Hvem blev jeg så? 3'er? Ja. Åh, oh, shit. Okay, nå, hvad er det her? Nå, det er der, hvor man skal blive heroppe. Det skal slå fisk. Ja. Slå fisk? Ej, det tror jeg ikke, vi skal. Vi skal bare slå hinanden. Vi skal ikke slå fisk. Ja, fuck hinanden, mand. Hvad laver han der? Der er en, der bare går efter mig. Nej, han gør ikke. Jo, han gør. Han løber rundt udenfor. Jeg må bare ikke komme op. Hvad fuck laver han? Kant! Hallo? Jeg har ikke været deroppe endnu. Ham der, han slår mig bare ud. Det er unlucky. Det er ham der Steve der. Ja, det er faktisk ret træls. Ja, han gør det samme med mig nu. Det er fordi, han ved, at han kan vinde samlet, hvis han... Hallo, din flum! Gør han det med dig nu? Hallo, din forældre der, eller hvad? Han fucking kun går efter mig, mand! Jeg kunne være sådan der, havde jeg det hele starten af gamet jo. Hvad fuck laver han? Har han ikke nogen venner? Har han ikke nogen søster, eller venner, eller brødre, eller whatever? Han synes, det er min ven. Ja, åbenbart. Men hvad? Lad være! Lad være sige, jeg siger det! Peachy cunt, mand. Nej, det var ikke ham. Jeg hopper ud over kant. Jeg gider ikke mere. Altså, nå, man kan ikke... Nej, fucking hell, mand. Hvor meget nåede du op på? 16? Jeg havde 21. Men tak, jeg havde 0 indtil... Jeg tror, vi havde spillet et halvt minut eller sådan noget. Jeg kom slet ikke op på platformen. Han løb bare, så løb mig. Jeg håber virkelig ikke, han har nogen venner. Ej, okay, det var lidt voldsomt. Ej, men helt seriøst, han var bare en cunt. Der er sgu ikke så meget der. Jeg glemte at tage mit guld ud af ovnen. Det er fandme dumt. Lad være med at putte hjelmen på, husk det. Ja. Ja. Tak for den der lille repræ. Man skal altså sørge for lige at kigge sig for. Hvor? Ja. Og hvor det er nemmest at finde tingene hen. Og den der båd behøves ikke at laves af ogurt. Sport. Sorry. Jeg prøver bare at hilfe dig, bidane. Det lægger så meget, det der inventory der. Crafting. Ja, jeg forstår heller ikke helt, hvad der sker, men... 8 guld. Skal vi bruge nu? Jeg vælger altid at gå til den gale side, og der er aldrig noget på den side, jeg går hen til. Det er det, man skal lige kigge sig om først, tror jeg. Bare sådan en meget god lille huske rail. Huske rail. Sådan der, og hvad skal vi så som den sidste? Er der ikke flere? Jeg nåede ikke flere. Jeg blev 2'er. Jeg er en kant. Yes, det har du ret i. Jeg blev 3'er samlet. Nej, jeg kom lige for at tage 3. Jeg blev 3'er samlet, så jeg kalder det en sejr, selvom det ikke helt var en sejr. Oh my god, man. Jeg havde så hvis I point. Synes, det var en sejr, så synes I, det var en sejr. Og så smider I videoen et like, og tjekker Nufi ud, og rækker op og tager stjernerne ned. Vi ses. Dab. Idiot. Meget.